kommer der lige en Let's Play CSS til AVP Scout. Og vi er godt i gang. Hvor er du, Mike? Det er her. Nå. Mere vil jeg ikke sige. Holy shit! Og det jeg er er level 69. Og det er Evernote-scope. For helvede. Og I kan se, om jeg snyder. Og jeg snyder aldrig. Det er kun ham, der plejer at snyde. Jeg snyder kun, når han er XK. Det må jeg ikke sige til ham. Øjeblik. Okay, så er vi tilbage. Jeg blev lige kaldt på. Og Mike, du har jo dræbt mig, mens jeg var væk. Jamen, du er fucking så level end mig. Du er 20 level højere end mig. Og? Jeg skulle da gerne level op. Jeg vil selv regne med, at jeg kan narko dig. Olé. Og hvis I vil være med til at spille med os to, eller bare mig, så bare lige skriv jeres navn, Steam-navn nede i chatten. Og Skype-navn, hvis I vil være med i videoerne. Nå ja, også det. Lad lige være. Hvorfor? Fordi det er irriterende. Ja, det går ud på at dræbe folk. Ja, men jeg vil have en chance. For hvad? Have en chance. Ikke for Til hvad? noget. Til at kunne nakke dig. Jeg brugte det der var ikke no-scope. Det var så meget no-scope. Jeg ser videoen bagefter. Ja, du skal nok få den. Det var no-scope. Er du galt? Det var sygt. Jeg tror simpelthen ikke på, at det var no-scope. Fint, Nej, så får du den videoen fart på. bagefter. Hvad? Så får du videoen bagefter. Ej, jeg kan bare vente med at se den, til den kommer ud. Nej, du får den bare bagefter. Er du galt? Jeg har ramt fandme. Det var sygt. Det er derfor, jeg ikke tror på, at det var no-scope. Det ved jeg godt. Det troede jeg heller ikke på, hvis det var dig, der havde gjort det. Men folkens, det var rigtig no-scope. Skriv det i kommentaren. Det var virkelig fedt. Er du galt, jeg ramte. Virkelig meget præcis der. Og jeg skød bare. Det var det værste af det hele. Jeg bare skød. Tror du lige den gode? Ej, det gjorde du bare ikke, mand. Jeg ramte dig. Olé. Og I kan vel godt se, at han er bedst til det her. Ja, meget. Der står 12-8, Mike. Ja, jeg har nakket dig, mens du stod FK. Nå ja. Der står nok 12-2 væk på. Ej, 12-3 måske. Nej, der står 12. Ja, der står 12-3. Fuck, du er psykopat. Du ødelægger den bare. Lige under foden på mig. Fuck, jeg skyder upræcist. Hvordan ramte du mig der? Jeg fik sådan en lag spike. Nå. Du ved, med lag, så hjælper alting. Lige bortset fra med at loser. Olé. Du skal nok få videoen bagefter, så du kan se, at jeg no-scopede. Nej, du gjorde jeg hader dig. Nu skal du Så skal vi være sikre på, at får du den bagefter. Men du skyder ikke for mig. Har du holdt op med tiden? Har du fået mange, hvor mange? Nej, jeg har lige glemt at sætte tid til den her gang, men jeg stopper også lige om lidt. Jeg skal også snart smutte. 150 år har han. Hvad har du? Han har 150 år. Nej, jeg har ikke. Nej, men det har han den anden, der er kommet ind. Nå, er det dig? Ja, okay, lad være med at dræbe mig. Det er ikke mig. Ja, jeg behøver sikkert no-scope på ham. Nej, nu er det ikke ever no-scope mere. Men jeg no-scoper altså altid på nærkamp. Olé. Sagde du, han kun er 150? Ja. Okay. Lad mig være. Det er mig, der er flashlight til. Nå nej, det ved jeg ikke engang. Det er mig, der er B-hopper på en god måde. Nå, dig. Det var dig. Det er mig, der B-hopper på en god måde. Ej, jeg skifter lige menneske efter den her runde. Hvor kan du hurtigt? Det er mig, for helvede. Han er død. Altså. Nu er jeg SAS med ham den flamme. SAS.
DSS, mand. Det er mig, DSS. Ja, undskyld. Det behøver da ikke at skyde på mig, så. Du giver heller aldrig mig chancer. Nu får du ingen chance selv. Fint. Jeg tror lige, jeg skal have en ny scout. Du tager bare hans. Men han har ikke brugt lige så mange skud som mig. Du bruger da lever no-scope lige nu, ikke? Nej. Nej, men lige mod mig, mener jeg. Nå, nej. Ikke når det ikke er ever no-scope mere. Okay, det er pinligt, der ringer. Seriøst? Jeg afviser. Ja, jeg bare lige gør det. Hold da kæft, så står du bare lige uden for mit hus. Det var sådan set ham, der burde skyde efter. Nå, okay, så bliver jeg bare væk. Jeg bliver bare bagved. Fuck, han er. Hvad var lige sagde for en grukanar? Okay, den der først kom op til scouten mod nakke den anden. Er du med på den? Og man må ikke skyde før. Det er fair. Selvom det er dig, der kommer op først. Nej, det bliver mig. Så er det spørgsmål, om jeg når på den. Så, du må ikke gøre noget. Ingen modstand. Du var lige igennem Vi skal det. til at slutte. Vi ses næste gang. Siger.